Der står tværfaglighed på skemaet i dag i de første 3 lektioner. Og tværfagligheden den tager udgangspunkt i det her mål fra områdefaget forebyggelse og rehabilitering. Det første mål. Og det hedder, at eleven kan forklare forskellen på og hensigten med henholdsvis forebyggelse og rehabilitering, og kan forklare social- og sundhedsassistentens rolle i den tværprofessionelle og tværsektorielle forebyggende og rehabiliterende indsats. Puha. Det mål her er et vidensmål, fordi det kommer fra et områdefag, og den viden, I så tilegner jer her, det er så meningen, at den skal danne grundlag for det her kompetencemål, som som jo ikke på nogen måde inddrager en særlig viden, eller forlanger, at I skal bruge en særlig viden, men den fortæller, hvad I skal kunne, når det er, I er færdiguddannet. Og I skal altså blandt andet kunne arbejde med borger- og patientrettet sygdomsforebyggelse og rehabilitering i forhold til de hyppigst forekommende sygdomme og funktionsnedsættelser. Så man kan sige, at en del af den viden, I benytter jer af, når I arbejder med netop den her indsats, det er jo den viden, I får i dag. Og så kan vi se, når det er, at der snakkes om, at det skal være i forhold til de hyppigst forekommende sygdomme og funktionsnedsættelser, så vil der jo være viden også fra somatisk sygdomslæger og farmakologi og psykiatrisk sygdomslæger og farmakologi. Men det er ikke i dag, vi beskæftiger os med det. I skal huske på, at I jo ikke skal kunne det hele på én gang, og derfor minder jeg jer om, at senere i skoleperioden, som hedder tema 8 og hedder problemorienteret projektperiode, så kan I arbejde videre med målet i det omfang jeres problemformuleringer kommer til at inddrage rehabilitering eller forebyggelse eller begge dele. Og så har I jo også praktikken efterfølgende, altså efter skoleperioden, og der vil også være nogle praktikmål, der kunne bruges til på den måde at arbejde videre med netop den her viden. Arbejde videre med den på den måde, at I forsøger at anvende den. Og det vil vi kigge på sidst her i 3. lektion. Men hvis vi kigger på de begreber, der er i målet, så er der noget, der hedder tværsektoriel. Og det tværsektorielle, det henviser så til, at der er en anden sektor, som vi går på tværs af. Og der er faktisk 3 sektorer, vi arbejder med, når vi er inden for sundhedsvæsenet. Og det, der er at gøre med, det er praksissektoren, som er altså som blandt andet er repræsenteret ved borgerens privatpraktiserende læge. Så er der kommunens plejecentre, sundhedscentre og hjemmeplejen, som kaldes den primære sektor i sundhedsvæsenet. Og så er der så til sidst hospitalet, som indgår i den sekundære sektor, og det er der, I skal i praktik 1. Der, hvor det tværsektorielle samarbejde kommer til at foregå, det er jo blandt andet ved indlæggelse og udskrivelser af borgerne. Så er der noget, der hedder tværprofessionel, og i gamle dage, der hed det tværfaglig. Det der er at sige om det, det er jo, at vi har jo forskellige samarbejdspartnere, og vi kender allerede nogle. For dem af jer, der nu i hvert fald har været ude og arbejde som social- og sundhedshjælpere, så har I jo arbejdet sammen med sygeplejersker og måske også nogle gange læger. Og så jeres teamleder, som måske er social- og sundhedsassistent. Det er jo typisk de fleste kommuner, der i hvert fald både er befolket med social- og sundhedshjælpere og assistenter og sygeplejersker. Så kommer begrebet forebyggelse. Og der er forskellige bud på det her spørgsmål. Hvad er forebyggelse? Og det vil være noget, vi kommer til at arbejde løbende med. Sundhedsstyrelsen definerer begrebet som forebyggelse, der er relateret til, det kalder de en sundhedsrelateret aktivitet, der søger at forhindre opståen og udvikling af sygdomme
eller psykosociale problemer, eller ulykker. Og på den måde er forebyggelse med til at fremme folkesundheden. Et andet bud på forebyggelse, kilden her er fra den gamle lærebog, altså gamle i den forstand, at det er fra den sidste uddannelsesordning. Og der kunne man finde i Social- og Samfundsfagsbogen på side 82 den her definition, og den tænker jeg også er rimelig repræsentativ i forhold til, hvor I ellers skal finde definitionen. Der står, eller den er delt op, forebyggelsen er her delt op i tre niveauer, kan man kalde det. Tre kategorier. Den primære forebyggelse, den har særlig fokus på at holde raske borgere raske, og forhindre sygdomme, symptomer og sociale problemer i at opstå. Og det kan jo være, kan man sige, sundhedsplejersken, det kan være tandlægen, det kan også være sundhedscentrene i kommunerne. Sekundær forebyggelse handler om at opspore sygdom eller andre uønskede fænomener, andre uønskede komplikationer til sygdom. At opspore dem så tidligt som muligt, og ved at kigge efter særlige symptomer, ved at screene befolkningsgruppe, der er i særlig risiko for at udvikle et eller andet. Jeg tænker, der er tilbud om brystkræft screening for borgere, der er fyldt 50 år op til deres 75. 20. år. Jeg har også lige fået et brev, fordi jeg er fyldt 50, et brev om, at jeg kan indsende en afføringsprøve, så de kan se, om der er nogle tidlige tegn på en form for kolonkræft, tyktarmskræft. Så det er to eksempler på sekundær forebyggelse. Kigger vi på jeres kommende praktik 1, vil der også være eksempler på sekundær forebyggelse, fordi man typisk screener folk, når de bliver indlagt, for forskellige sygdomme. I indlæggelsesprocedurerne er der typisk nogle standard blodprøver involveret, som blandt andet indeholder blodsukkermåling. Hvis vi kigger på ernæring, så er der typisk også en standardiseret ernæringsscreening af folk, og man laver også en tryksårsscreening. Så det er eksempler på sekundær forebyggelse. Og det har selvfølgelig det formål, som der står, at forkorte eventuelt opstået sygdom, og forkorte sygdomsperioden og forbedre prognosen. Og i de bedste tilfælde, så opnår man jo i hvert fald på den måde også en forbedring af folks livskvalitet. Det tertiære niveau af forebyggelse, der står, det er måske ikke lige den bedste, jeg har fundet her, forhindre tilbagefald af sygdom eller forebygge kroniske tilstande. Og nedenunder står der forhindre funktionsnedsættelse som følge af sygdom og sociale problemer. Jeg plejer gerne at sige, når jeg snakker med hvem det nu er, jeg snakker med om det, blandt andet elever, tænker jeg på tertiær forebyggelse som en særlig indsats, man laver, når man arbejder med patienter eller borgere, som i forvejen har en eller flere sygdomme, kroniske sygdomme, og man har fokus på, at der ikke sker en tilbagefald. Og det kunne eksempelvis være kolpatienten, som så har en særlig risiko for forværing, blandt andet på grund af at deres kol jo gør, at de er særlig sårbare over for at udvikle lungebetændelse. Det kræver måske også en særlig motiveret indsats at holde sin kondition ved lige, når man har åndenød i et eller andet omfang. Og den støtte, man giver sine borgere til ved at holde fast
i sin træning. Det er jo også en form for forebyggende indsats, som så er på det tertiære niveau. De sidste to eksempler på, hvad er forebyggelse, eller svar på det, eller definitioner på det, det er borgerrettet forebyggelse og patientrettet forebyggelse. Og der kan man kort sige, at borgerrettet forebyggelse typisk henviser til primær forebyggelse, og patientrettet forebyggelse henviser til sekundær og tertiær forebyggelse. Og særligt den patientrettede forebyggelse, det er en opgave, som kommunerne deler med sygehusene. Og det er de borgere, som jo på et eller andet tidspunkt i hvert fald har været indlagt på grund af en sygdom, som kan kaldes kronisk. Dem har man jo et fælles ansvar for. Og hvis jeg kigger på, jeg har fundet her har jeg fundet et eksempel på de overvejelser, man fra de danske regioner, de overvejelser, man har om, hvordan man skal arbejde sammen omkring de her ting. Vi kan kigge på afsnit Der er i hvert fald afsnit 3, resumé og anbefalinger. Der er 3.1, der står anbefalinger vedrørende almen praksis' rolle, opgaver og funktioner. Måske mere aktuelt er det at kigge på 3.4, redskaber til at understøtte den politiske og administrative koordinering. Der står noget om forløbsprogrammer, kronikerstrategier. Og forløbsprogrammer er jo netop programmer, som jo beskriver, hvem der har hvilket ansvar og når. Et patientforløb kan jo netop kan jo gå fra sekundær sektor til primær sektor og praksissektor. Og det er her, at man er særligt udfordret, i hvert fald som bruger af sundhedsvæsenet. Men man har nogle ønsker om at øge kvaliteten af sundhedsydelserne, således at borgeren, patienten, oplever et sammenhængende forløb. Et andet eksempel på det, det var så et eksempel på den tværsektorielle samarbejde, hvor man altså her også kan snakke om, at den patientrettede forebyggelse, den er man altså fælles om, og det kræver, at hinanden ved, hvad man gør. Jeg bladrer lige lidt her, fordi jeg tænker, at jeg også havde fundet et eksempel på noget tværfagligt. Men det kan godt være, at den er forsvundet undervejs. Sidste bladring her. Jeg tror, vi kan gå op og kigge her. Ja, her har vi et eksempel på, hvordan man bruger tid og kræfter og energi på at overveje det tværfaglige samarbejde her mellem social- og sundhedshjælpere, social- og sundhedsassistenter og sygeplejersker. Men alt det var jo fordi, jeg kom til at snakke om patientrettet forebyggelse. Hvad er det? Det var svaret på, hvad er forebyggelse. Det lange svar. Så har vi så rehabilitering, og målet lagde jo op til, at vi skulle kunne skelne mellem forebyggelse og rehabilitering. Hvis man kigger på den her model eller figur, som jeg har taget fra netop bogen Forebyggelse og rehabilitering, så kan vi se, at forebyggelse indgår som en del af rehabiliteringen. Hvis man tager en definition, som jeg nok synes er den bedste egnede, så skal vi se, om vi kan finde den. Den er heroppe. Der står om rehabilitering, og det er altså taget fra hvidbog om rehabiliteringsbegrebet. Og hvidbog om rehabiliteringsbegrebet er altså lavet
er dem, der ved mest om det. Den lyder: rehabilitering er en målrettet og tidsbestemt samarbejdsproces mellem en borger, pårørende og fagfolk. Formålet er, at borgeren, som har eller er i risiko for at få betydelige begrænsninger, altså betydelige begrænsninger i sin fysiske, psykiske og eller sociale funktionsevne, opnår et selvstændigt og meningsfuldt liv. Rehabilitering baseres på borgerens hele livssituation og beslutninger og består af en koordineret, sammenhængende og vidensbaseret indsats. Hvis vi så kigger på den her figur, jamen så har vi altså her en måde, hvorpå man det er forsøg på at opsamle og fremhæve de vigtige aspekter inden for rehabilitering. Og først og fremmest kan vi jo altså sige, øverst oppe kl. 12, den er målrettet og tidsbestemt. Og til klokken, hvis vi kigger på boblen klokken 3, så er der altså tale om en samarbejdsproces. Og der er altså typisk flere faggrupper involveret. Og de er typisk på tværs af sektorerne. Og det, der er lige så vigtigt, eller mest vigtigt, det er jo, at det er borgerens selvbestemmelse. Rehabiliteringen planlægges ud fra de ønsker, borgeren har for rehabilitering. For på den måde opnår man også den bedste motivation. Her kommer så forebyggelse ind, og det er jo fordi, at vi jo både har at gøre med borgere, som er i risiko for at udvikle betydelig funktionsnedsættelse. Så allerede her har vi jo det forebyggende perspektiv indover. Der er jo selvfølgelig nogle omstændigheder, som gør, at de er i den risiko, og at det er jo på nuværende tidspunkt ikke konkretiseret på nogen måde. Men vi kunne måske i fællesskab snakke om, hvad det er, der ligger i, hvad er de forebyggende aspekter inden for rehabilitering. Og det kan vi, derfor har vi så en øvelse her, som I skal starte på nu, som handler om, at I skal overveje sammen, for at kalde det, reflektere over jeres rolle som kommende assistenter i forhold til den her patientrettede forebyggelse, vil jeg sige. Hold fast i, at vi snakker om den patientrettede forebyggelse, rehabilitering og hvordan er det med det tværfaglige samarbejde. Men det kan vi lige snakke nærmere om, inden I går i gang med det her mindmap. Og det I så skal ende dagen med, hvis vi når det, det er at gå ind og lave en lille øvelse. En øvelse, som har det formål at gøre jer bevidste om, at praktikmålene giver jer mulighed for at arbejde med den viden, I får her. Den viden, I arbejder med her på skolen, at I via praktikmålene jo skal inddrage den viden, I arbejder med praktikmålene, for på den måde at opnå de her erhvervsfaglige kompetencer, som jeg viste i starten af slidesene. Der viser det her kompetencemål 15. Og jeg har lavet en lille blog til jer, som gør det muligt at gå ind og kigge på alle praktikmålene. Der er 16 af dem. Går man herover i kategoriboksen herover, så kan man gå ind og kigge på hver enkelt praktikmål. Og skulle man have nogen, når man så har læst det igennem, og tænker, at her har vi altså et praktikmål, der giver mulighed for at arbejde med denne her viden om forebyggelse og rehabilitering, så kan vi gå ind og lave en kommentar under netop det praktikmål. Jeg klikker her på skriv en kommentar, og så får man mulighed for at skrive et svar her. Og når man begynder at skrive et svar, og gerne vil have det lagt op på bloggen, jamen så skal man jo altså så lige oplyse sin e-mail og sit navn. Og så gemmer man. Man kan ikke se nu, hvor man skal gemme. Men det vil fremgå. Nå,
God arbejdslyst.